hej igen. Og undskyld, jeg kom til at se 4, da det faktisk var... Nej, ja, omvendt. Undskyld, jeg kom til at se 3, da det faktisk var 4. Så måske lidt klodset placeret, men det går nok. Jeg kan lige få lidt flere bøffer, så vi kan være i hulen i et par dage. Stå stille. Jeg tror, når det bliver nat, så tror jeg faktisk, at vi kunne være klar til at begynde at lige så stille liste ned mod hulen. Eller finde en god en kløft eller sådan noget. Så kan vi lige... Ja, det ved jeg ikke, mens solen den går ned. Jeg tror faktisk allerede den er på vej, måske. Altid brug 3. Jo, det bliver mørkt nu. Jeg tror, vi begynder at gå tilbage nu. Ej, nu sker det med musen igen. Se. Træls. Så tager vi lige en fakkel udenfor, så vi kan se det lidt længere væk. 3 fakler så. Hey, nej, hvorfor han skal derned og sove, når jeg trykker på sengen? Så nej, vi skal da sove nede i vandet. Det er da sjovt at belade. Fis i kasketten. Ja, så må jeg nok hellere have alting tilbage. Jeg kan alligevel ikke betale sig at ødelægge dem der, man får ikke noget ud af det. Så. Slut med det. Farvel hjem. Nu går jeg ud i verden og kigger efter en god grotte, der bare er... Som man siger inde i byen. Hvorfor kan jeg ikke komme op her? Det var der til at få bumser af. Hvad med herover? Det ser interessant ud. Nej. Det har vi også været. Nå, en hundevalp. 2. Der er lige lidt mere læder, så jeg skal få en læderhat. Og en bøf.
En bøf. Og en bøf. Og lidt XP. Det er altid godt. Og en bøf. Og ja, og lidt læder. Det var kun et stykke, var det ikke? Nej, 2 stykker. Jubi. Yes, og et stykke mere. Det går jo godt, det her. Hvem er herinde? Ser det vildere farligt ud? Det kunne godt se sådan ud, at det var et farligt sted at være. Jo. Kigger bare lige ned, og så er vi allerede ved at få pil i panden. Så tror jeg lige, at vi bygger en lille seng her. Det er måske lidt dumt, hvis der er monstre i nærheden. Nå. Det duer vel alt sammen. Så laver vi lige til min grotte. Kæft, hvor er jeg dårlig til at placere de ting. Og en dør. Der kan vi altid komme ind og ud. Måske være lidt godt at have lidt. Så skal jeg måske lige hakke lidt mere sten. Hakke. Det var gravle. Måske lidt dumt. Så kan vi lige lave en lille mur her. Ja, det virker vel. Sådan. Således. Kan vi altid komme derind, når vi lyster. Så tror jeg lige, vi skal have en bitte kiste her. Hvor vi lige lægger det ned igen. Råbøf. Og lidt kul er der jo også. Jeg tror, vi skal have lidt flere fakler, så vi kan lige tage tilbage. Og så det svære her kan vi ikke bruge til en hat. Det tror jeg egentlig bare, vi smider. Et frø. Så en råbøf. Og så en råbøf mere. Og det er en svinekotlet. Ja. Yeah. Og lidt sten skal vi bruge. Og så kan vi altid bruge lidt. Ja, det skal vi lige bruge nu her. Så. Ja, så skal vi bruge 3. Smart tænkt. Og læder kunne vi ikke bruge endnu, fordi vi har ikke nok. Jeg tror 12 bøffer det er nok. Den kommer tilbage. Så må jeg finde noget lava og putte det ned i. Kan lige så godt bruge det her til slut. Nej, det kan vi ikke. Stress. Sorry. Og der skulle vi jo lige bruge til kul, jeg lige har sat ind igen. Det går jo helt vildt godt, det her.
Og så kan vi lige hakke lidt sten. Og så ses vi i det næste afsnit, fordi nu kan jeg snart ikke finde ud af det længere, så det siger bare, vi ses i næste afsnit. Hej hej.